Hej vloggen! I dag der skal jeg overtage vloggen. Det gjorde jeg for nogle år siden, hvor det faktisk gik meget godt. Og så sygt random, så kunne have jeg live på TikTok i fredags, hvor der var nogen, der spurgte, om jeg ikke godt kunne gøre det igen snart. Så nu prøver vi igen. Jeg vil bare tage med på en dag i mit liv. Det er søndag. Jeg skal ikke vildt meget i dag. Jeg skal bare hygge. Og jeg skal faktisk lige i fitness, og så starter min dag som rigtig. Jeg er endelig kommet ind i en god træningsrutine, og jeg håber lige, det var ved lidt længere. Jeg er meget sådan alt eller intet, når det kommer til træning. Og lille disclaimer, det er så ikke, jeg har ikke full face of makeup, fordi jeg skal i fitness. Det er, fordi jeg lige har filmet en Get Ready With Me på TikTok. Det prøvede jeg lige af, og jeg har selv klippet den. Jeg er lidt stolt, fordi jeg er kæmpe amatør, når det kommer til sådan noget. God, jeg kan blive sådan helt frustreret at se mig sidde på en computer, fordi det går så langsomt. Så den har jeg selv klippet. Håber det går godt. Det er også godt, at komme til at klippe den her for mig, for jeg kan faktisk ikke finde ud af det. Må ikke, det bliver meget hyggeligt. Nu må vi se. Jeg har ikke de store planer, som sagt. I går, der lavede KHI sådan en jule-DIY hjemme hos hende, og jeg vil bare lige vise jer mit resultat. Er det cute? Det var faktisk bare den her, og så plukkede vi nogle grene fra en blok, men jeg synes, det var lidt cute. Jeg vangler virkelig noget julepynt hjemme hos mig, det er alt sammen hjemme i Aarhus. Nu vil jeg smutte afsted i fitten, og jeg tager nok ikke kameraet med. I må altså lige bære over. Ups. Jeg skal lige huske at snakke, når jeg filmer mig selv, for I må lige bære over med, at jeg sikkert filmer halvdelen af mit ansigt, eller der er larm i baggrunden, eller ikke kigger ind i kameraet. Det kan jeg ikke finde ud af. Ja, så kan I lige se rodeværelse. Men nu vil jeg smutte i fitness, så når jeg kommer hjem, så vil jeg lave noget morgenmad. Nå, vloggen. Jeg er back home fra fitness og har lige taget en skyller. Jeg er så sulten, så jeg tænkte, jeg vil gå ud i køkkenet og lave noget morgenmad. Og så lige give en lille life update. Men jeg vil lige vise mit fit check. Hov. Jeg fik de her lavtallede bukser af KH. Lille tip fra Naked. De sidder virkelig flot. Og så bare sådan en skims, dupe og futter. Der står min adventsgave, og det er cute. Jeg vil gå ud i køkkenet og lave noget morgenmad. Jeg var nede for at løbe i dag. Og inden jeg løb, der var virkelig sulten, for jeg kom sent afsted, så spiste jeg sådan en proteinbar, som smagte lidt af skumbanan. Og så fik jeg bare så meget kvalme, fordi så løb jeg 6 km. Og jeg løber den uden pause, hvilket er ret vildt for mig, men jeg løber også pinligt langsomt. Men så fik jeg bare så meget kvalme, at jeg følte bare at løbe rundt med sådan en skumbanan i halsen. Det var virkelig ulækkert. Til morgenmad, der skal jeg have cheesy skyer, min yndlings. Den her, der har jeg stort set altid i mit køleskab. Og så skal jeg have noget, et æble, som jeg skærer ud og steger i kanel. Og det smager seriøst af efterår. Det lyder lidt specielt. Men jeg tænkte lige, at jeg vil skære det her æble og snakke med, så jeg håber ikke, det larmer. Sidst jeg vloggede, der boede jeg nemlig stadig i Aarhus hjemme hos min mor og far. Og nu bor jeg i København. Jeg bor på Østerbro sammen med to piger. Søde piger. Jeg har boet i København i 1½ år. Jeg flyttede til København for at studere sociologi, men endte med at droppe ud igen, fordi det var slet ikke noget for mig. Kom jeg faktisk ind på HA Psykologi på CBS her i august, men endte i sidste øjeblik med at sige nej til min studieplads, fordi det føltes bare ikke rigtigt, og jeg gad ikke starte, når jeg allerede havde dårlig mavefornemmelse, inden jeg startede. Og så plus var jeg også bare meget i tvivl. Jeg har været meget i tvivl, om jeg skulle tilbage til Aarhus, så jeg var sådan lidt dumt at starte på studie, hvis jeg flytter. Så jeg tænkte, jeg ville tage et sabbatår mere, rejse lidt, og så flytte tilbage til Aarhus for at starte på studie. Jeg er sygt ubeslutsom, farligt. Jeg er sygt ubeslutsom. Jeg tror faktisk, jeg bliver i København. Starter studie i København, men jeg er så i tvivl om, hvad det skal være. Altså, jeg er over det hele i forhold til studievalg. Men jeg er glad for at bo i København. KH er flyttet 300 meter væk. Luksus, så vi ser hinanden en masse. Min ene roomie kommer hjem senere. Hun kommer hjem fra Kolding, og så skal vi julehygge lidt. Vi har let efter de der julekopper fra Tiger. Hvis man har TikTok, så har man set dem, hvor man selv kan male dem. Vi er lidt overalt. Vi cykler rundt til to forskellige Tigers også. De er udsolgt. Vi købte faktisk bare nogle brunkager og noget til at dekorere dem med, fordi vi magtede ikke at bage dem. Det var lige så meget hyggen i det. Så vi skal julehygge, når hun kommer hjem senere, og så ved jeg ikke, om hun tager hjem til sin kæreste og spiser aftensmad, eller om vi skal finde noget sammen. Det er lidt planen i dag. Jeg hentede en pakke efter arbejde. Den skal lige åbne, måske. Jeg er i gang med at stege æblerne, og det er seriøst bare skåret ud i tern, kokosolie og så en masse kanel. Når man tror, man har på det nok på, skal lige lidt mere. Det dufter så godt. Altså, de er stadig sådan lidt sprøde, og det svært bare af efterår og jul. Altså, man har næsten ikke lyst til at tænde en anden, fordi det dufter så godt. I kan lige få en lille køkken-tour. Det er min lille gård. Ej, okay, den ser bare mega ned og ned. Vores lille køkken. Det er meget cute. Det er ikke så stort. Så har vi bagtrappen der. Vi har ikke noget fællesrum. Det er meget bare sådan tre store værelser, hvor vi alle sammen så har spisebord inde på vores værelser. Men det er sgu også meget hyggeligt. Mens mine æbler lige står færdige,
så laver jeg kreatin, eller tager kreatin. Det, jeg som sagt begynder at træne lidt regelmæssigt. Og jeg har tre brødre, som er sådan rigtige træningsbøffer, som siger, at jeg skal tage kreatin hver dag. Så det gør jeg. Ved ikke, om det har været nogen effekt, men det jeg gør med det, det er, at jeg altid putter saftevand i. Den smager af slushice. Og jeg drikker, en fun fact af mig er, jeg drikker utrolig meget vand, men jeg drikker det ikke af glas. Jeg drikker af sådan nogle her Starbucks tumblers. Det var bare det. Morgenmad done. Det er også en sen morgenmad. Klokken er 12:15. Og det ser sådan her ud. Jeg ved godt, det ser ikke sådan vildt appetitligt ud, men det smager altså virkelig godt. I promise, der er selvfølgelig nogen, der virkelig ikke kan være drage varm frugt. Whatever. Jeg vil se lidt Grace ud i verden og drikke min kreatin. Så skal jeg lige have fikset noget vasketøj, svaret på en mail og nogle julegaver. Der var søst Black Friday i fredags, men jeg hyggede med KH og spiste risengrød og så vild med dans. Så jeg fik ikke købt noget. Ikke så godt. Så, men der er selvfølgelig Cyber Monday på mandag, så jeg skal lige have planlagt, hvad der er, jeg vil købe af julegaver. Emma er kommet hjem fra Kolding. Mm. Og vi skal til at lave vores go-to frokost sammen, når vi laver frokost sammen. Og vi har lavet det et år nu. Ja, ægte. Du synes bare at bruge rispapir, æg, og så Emma, hun skal altid løg. Løg. Det er hun sød til. Hvad vil du bruge mere så? Lidt mayo? Så bruger vi det der sriracha. Og mayo, så vi viser lige, det er vildt lækkert, og det er easy. Okay, og vi har sådan en smart en til rødløg, så den skal faktisk bare lige pilles lidt. Pilles, og så over i den der. Så det vi har gjort, det ser ikke så lækkert ud, det er at komme et stykke rispapir på, så cracker vi et æg, og så kører man det lige rundt, og så kommer vi rødløgene på. Lidt omelet-agtigt, og så kommer vi så dressingerne på bagefter, men det er sådan, det er helt sprudt det her. Oops. Vi har sat os ind på Emmas værelse for at spise. Og resultatet så sådan her ud. Det ser virkelig ikke særlig lækkert ud. Smager bedre end det ser ud. Ja, lige præcis. Og bagefter så vil vi tage ned og handle. Men vi ved ikke, hvad vi skal have til aftensmad. De havde sådan nogle bag på tilbud i Coop, ja, sidste uge. For at finde ud af, hvad vi vil have til aftensmad. Vi laver tit aftensmad sammen, og det er virkelig hyggeligt. Vi skal lige handle ind til noget hyggeligt aftensmad. Og når vi kommer hjem, så vil vi pynte nogle småkager. Nu er vi på vej ud for at handle. Og vi skal bare op i Coop, som ligger lige herhen. Og vi fandt ud af, at vi skulle have til aftensmad. Vi skal prøve noget, vi ikke har lavet før. Og det er sådan nogle, hvad kalder man det? Lakse. Agurkeruller. Ligesom sushiruller, men med agurk. Ja, det prøver vi. Vi håber, jeg tror ikke, det er svært. Men vi har en Coop, der er sådan 3 meter væk. 3 meter væk. Den er lige heroppe. Håltid. Vi er lige kommet hjem. Ej, mit hår er simpelthen godt. Nej. Vi er lige kommet hjem, og nu skal vi se, hvad vi har købt. Jeg har købt en saft. Ny skyr. En mayo. Whatever. Ja, vi har lige brugt det sidste. Det er ikke til aftensmad. Det er random. Nej, det vi har købt til aftensmad, det er 2 agurks. En lille hvidløgs flødeost. Du skal være med. Luksus, så havde de lige det her på tilbud. Det er det, der fik os til at gøre det. Laks. Men alligevel, hvad koster de? 22 kroner. Det er jo fordi, det er billigt. Nej, tænder ikke igen. Ja, det er mig. Jeg står og tænder komfort. Så fumler. Ups. Nu skal vi... Nej, nu skal vi bare hygge. Mm. Nu skal vi have chai latte. Så vi tager lige overtøjet af. Og se, en cute tørklæde, min mamma har strikket til mig. Det er klart. Tak, mamma. Mariah Carey. Så er det tid til det, jeg har glædet mig til hele dagen. Og vi har købt sådan noget her. Nogle små i guld, sølv og hvid dekorations. Glasur. Jeg skal vist have et nyt batteri i det her kamera. De her peberkager fra Tiger, fordi vi magter simpelthen ikke bage dem selv. Peberkager, det er brune kager. Og skal I se noget cute? Julekopper, vi har købt, så vi skal tage chai latte i. Mås. Det her det er min, det her det er Emmas. De købte i Netto. Så cute. Nu er det julehyggetid, og så skifter jeg lige batteri. Se vores cute lille setup her. Nu skal vi i gang. Vi har lige kigget på Pinterest efter, hvad vi kan lave af mønstre, men der var ikke rigtig nogen, der havde hjerter. Vi er ved at være der, hvor vi ikke gider mere. Men er de ikke søde? Ideen er cute, og det er jo så nemt. Og nu skal vi lave en lille taste test på dem. Vi har lavet nogle, der er lidt grimme herovre. Vi tager prøvesmænd. Ja, dem kan I se. Det her er jo en af dem, der ikke blev så flot. Men jeg har lavet alle dem, vi ikke har brugt. Ja, okay. Altså brun kagen smager jo godt. Det der glasur smager ikke rigtig noget. Det er bare sådan lidt, som at have smør på. Det er lidt ja. Ikke? Mm. Nu vil vi snart lave aftensmad. Hvor okay. Mm. Vil vi ikke? Den er også 5-6. Ja. Okay. Mm. Jeg har lige lagt nejlak, og nu kan jeg ikke tage mit hår ud af hestehalen. Altid til tjeneste. Gør det ondt? Nej, vel? Ja, som sagt, jeg sidder lige og lægger nejlak. Jeg har købt nogle press-ons fra Normal, som jeg tog på. Og de har søst holdt i 7
dage. Det er jeg vildt imponeret over. Plus jeg har sådan nogle press-ons, de popper sgu da af. Plus jeg har trænet med dem alt muligt. Og jeg er typen, der piller meget, så jeg har selv kommet til at sidde og pille dem af, ellers havde de nok holdt i hvert fald. Men har du taget de andre også af? Den eneste, jeg kan få af, det er lillefingrene. Lillefingerneglene. Må lige se, de ligner faktisk ægte dine egne negle. Men det var i hvert fald bare lige en anbefaling, hvis man lige skal sådan have negle til en begivenhed. Så kan man så købe nogle i normal easy peasy. Ja, jeg sidder og lægger neglelak. Emma hun sidder og laver noget skole. Skole. Og så lige om lidt skal vi ud og lave mad. Jeg sidder og kigger på billeder til Insta, fordi jeg har haft en virkelig hyggelig weekend. Jeg var sammen med KH i fredags og i går, og nu har jeg julehygget med Emma i dag. Og jeg har bare en ting med at poste om søndagen, og jeg tror, det er fordi, det der har jeg tid til sådan rigtig at sidde og kigge på mine billeder og sådan noget. Så jeg poster stort set altså på Insta søndag. Så giver jeg lige mig selv en lille shout på Insta. Jeg skulle til at sige, en lille anden. Så hvis I vil se, hvad jeg poster, så må I jo gå ind og glugge med. Fucking grine, jeg vidste bare, hvad du ville sige. Hold op. Bende. Ej, det er bare billeder af min weekend. Okay, vi er godt i gang med aftensmaden, og nu har vi lagt dem ud. Vi har seriøst bare skrællet en agurken der, og så dupper vi den lidt for vand. Så skal vi have flødeosten på, og bagefter laksen. Mos. Ja. Flødeost på. Fun fact er, at Emma og jeg tit laver sådan nogle opskrifter, man ikke rigtig prøver. Sådan noget, vi ser på TikTok, som vi sender til hinanden. Og så holder vi faktisk fast i dem. Så laver vi sådan en date night, hvor vi finder en TikTok-opskrift. Ja, det er faktisk ret hyggeligt. Og så, når vi har lært den at kende, de er jo tit ret nemme, så er det sådan noget, vi laver, ikke? Skal vi prøve at få laks på? Hvad smager det? Smager det for meget af fisk? Nej, jeg synes, det smager godt af fisk. Og det er lidt nogle sjove stykker på sig, de er sådan lidt tykke, men jeg ved ikke, man sådan kan. Men er du ikke så fisket egentlig? Nej. Eller det, jeg bliver mere og mere, men det er ikke sådan, jeg har ikke været typen, der valgte laks, når det er på menuen, faktisk. Og alt ligesom, mig. Ja, også KH. Jeg er 100%, hvis der er en mulighed, der hedder meksikansk, så er det lige noget for mig. Til det er sådan noget, jeg gør jo aldrig. Nej. Ej, det er lækkert, det her. Skal jeg lige finde den der seasoning? All about the bagel. Jeg glemmer helt, jeg har den. Se, den her købte jeg sidst, KH og jeg var i USA. Everything but the bagel seasoning. En klassiker, og den var virkelig kendt på TikTok på et tidspunkt. Jeg laver lige sådan en. Se, jeg føler sådan noget her går rigtig godt til laks. Det er virkelig lækkert. Nu skal jeg købe nogle flere. KH og jeg skal jo til USA igen lige om lidt til januar. Så skal man lige stock op dem her. Ej, det ser lækkert ud. Ja, så er det spændende, at vi kan rulle den. Det gør du. Ikke også? Kan du det? Kan vi ikke gøre det sammen? Jo, måske. Okay, men skal vi lige se en video med det? Ej, ej fuck. Det knækker jo. Jeg tror, de er for tykke. Ej, Emma. Ej, det hænger ikke sammen, det her. Ej, nej, det er løgn. Smad plejer altså ikke at fail. Nej, det plejer altså at gå godt. Vi plejer altid at sidde og være sådan her. Fuck, det var lækkert. Altså, den er der da. Ja, men den, jeg tror, man skal have været nogle tyndere skiver eller et eller andet. Ja, hvorfor virker det ikke? Det kan være, vi lige skal research. Altså, den ser da luksus ud. Okay, vi så lige videoen igen, og jeg tror simpelthen, vi rullede den forkerte vej. Det var derfor, de faldt. Jeg tror, vi skal rulle den vej. Så nu er det lige second try. Ja, ja, ja. Der var den. Fuck, mand. Jeg har næsten lyst til at rulle den anden ud. Ja, okay. Det her det er så rigtigt. Se, den blev jo så god. Jeg dupper lige. Ej, er vi lige fængt? Se, den blev jo lækker. Ægte smuk. Okay, det her det blev resultatet af den, der gik ok. Altså, hvis vi skulle lave det igen, så kunne vi godt lave det pænere. Alt det mad, jeg har vist i dag, det ser bare utroligt lækkert eller ulækkert ud. Det der ser da meget lækkert ud. Den her, det var den, der failede, så vi endte med at bare skære det i stykker og lave til en lille salat. Nu skal vi se vores yndlings-youtuber. Forever favorite. Cute. Så sød. Og spise. Det gør vi tit. Sidder lige her sidder og spiser aftensmad. Her. Altid lige her. Ja, så cute. Klokken er blevet 7:30, og vi har gjort rent efter aftensmad. Det var ikke så lækkert. Det var sådan lidt noget, man fik kvalme af. Men jeg er heller ikke så vild med laks, jeg ved ikke. Men jeg vil snart begynde at gøre mig aften klar. Emma, hun er taget hjem til sin kæreste for at sove. Og så jeg lige, at hun har sendt. Hun plejer nogle gange at sende de vlogs, jeg med, så kan de se dem, inden hun lægger dem op. Og der har hun sendt en far i fredags, hvor at vi laver sådan noget proteinfluff og failer lidt med det. Så jeg overvejede lidt, om jeg skulle lave det i den her blog, så I kan se, hvordan man rent faktisk laver det. Jeg tror, jeg vil lave lige om lidt. Jeg plejer altid at pakke min taske klar. Jeg skal i fitness i morgen efter arbejde. Jeg plejer altid at lægge frem, så jeg bare har det at tage afsted døren. Og så plejer jeg også om søndagen at lige skrive min weekly plan for ugen. På torsdag, der skal jeg hjem til Aarhus, fordi min bror har fødselsdag den om fredagen. Så jeg skal hjem og hygge, så jeg skal lige have pakket en taske. Og det er sådan noget, jeg gør i virkelig god tid, fordi det tager mig lang tid. Også selvom det bare er seriøst, det er 3 dage, jeg skal være hjemme. Jeg glæder mig vildt meget til at komme hjem og lige se min familie og hygge. Jeg er hoppet i hyggetøj og skal til at lave det proteinfluff. Og det, man skal bruge, det er 150-200 gram
frosne bær. Så varmer jeg dem lige lidt op i mikrobølgeovnen, så de ikke er helt frosne. Og så skal du bruge en mini-hakker, og det er det, der gik galt i KH's video, hvis man har set den. Fordi der brugte vi en blender. Så skal du bruge noget proteinpulver. Jeg har kun prøvet med vanilje, og så den her cookies and cream, og den er virkelig god, den her. Mine jordbær i, hvor cirka en scoop, måske lidt mindre. En lille smule vand. Lille smule vand, så kommer den faktisk bare på, og så larmer det. Se, man kan allerede se, nu begynder det at blive lidt. Jeg viser lige det færdige resultat, når det er klar. Det er næsten, man kan næsten vende på hovedet, det kan man godt. Så lækkert, altså det er ligesom guf nærmest. Nu skal jeg hygge, kan man fokusere. Næsten hver aften, klokken 9, er jeg i min seng. Jeg er typen, der går virkelig meget op i at få min søvn. Fun fact, jeg kan godt lide at sove minimum 8 timer hver nat. Jeg ligger i min seng hver aften klokken 9, og så falder jeg nærmest i søvn klokken 10. Jeg tror egentlig bare, at jeg vil afslutte vloggen. Det har været sygt hyggeligt. Jeg snakkede med KH om, hvordan for et år siden cirka, hvis hun havde taget et kamera frem, så havde jeg ikke ville være med. Og det er jo seriøst, fordi man har også kunne se det lidt, når jeg har set klippene i løbet af videoen i dag, at jeg fik lige pludselig ud af det blå virkelig meget akne for et år siden, og blev så usikker. Så sådan, jeg stoppede totalt med Insta selv og TikTok. Ikke, at jeg nogensinde har været mega TikTok, men sådan, jeg havde ikke lyst til at se på mig selv eller glo ind i et spejl. Så det er først nu, jeg sådan, nu er jeg klar på Insta og TikTok og alt muligt igen. Så det har faktisk været virkelig hyggeligt at filme en vlog. Og jeg håber, KH kan bruge den til noget, og I har synes, det har været hyggeligt at se med. Jeg har jo seriøst kun været hjemme, så jeg har ikke lavet så meget, men jeg har hygget. Det var alt for den her video. Vi ses nok i en af KH's videoer. Hej!